og han har lige fået en baby. Der er en, der har reageret på annoncen. Den første kom allerede efter 20 minutter. Du fik op imod 50 beskeder på den her hvide bluse, men de handlede jo egentlig ikke om blusen. Okay, så hun har også modtaget flere opkald fra et skjult nummer. Så sendte man bare billeder af sådan, hvordan det sad, hvis folk de spurgte. Og de kan ikke rigtig herske over nogle kvinder. Alt for mange unge i dag oplever grænseoverskridende beskeder på appen Trendsales. Hvilke årsager kan der være til, at sådan nogle beskeder florerer rundt på appen? Lad os finde ud af sammen, hvad der skyldes det her problem. Okay. Hold op, nu går nok sådan der. Perfekt. Og så skal det være sådan lidt sådan her, så det tiltrækker. Så må der være nogen, der reagerer. Sådan der. Okay, så det der sker lige nu er, at der er en, der har reageret på annoncen. Der er lige en mere, der har reageret nu. Okay, fedt. Okay, så der er simpelthen 2, der har reageret på annoncen. Ja, okay. Nej, der er 2, der har reageret på annoncen allerede. Ja, og den første kom allerede efter 20 minutter. Hold da op. Okay. Hej, godmorgen. Godmorgen. Der er allerede en, der har svaret på annoncen. What? Jamen altså, ja det ved jeg ikke, jeg har svaret ham. Ja, det er en ham, eller en han. Jamen skrev han, altså det vi var ude efter? Ja, det gjorde han. Jeg var sådan. Ja, jeg lavede annoncen op, og så, så skriver han, er din Snapchat med i prisen? Og så skrev jeg, det var ikke helt i tankerne. Men er du interesseret i kjolen? Så skrev han, jeg er mere interesseret i dig. Altså, de lægger jo på lur, de der mænd, der Jamen, det gør også strenge, for den sags skyld. Det er fandme fedt. Ja. Ja. Også bare, han skriver direkte, må jeg godt få snappe min prisen. Ja, præcis, hvor man tænker sådan lidt, det var overhovedet ikke det, annoncen hensyn til. Altså, jeg sælger en kjole, jeg sælger ikke mig. Gennem beskederne og sådan noget? Ja, men det har jeg ikke gjort. Screenshot? Nej, men det er jo inde på appen. Nå, men kan han ikke slette det? Kan han ikke slette det? Men så tager jeg lige et screenshot, bare lige for en sikkerheds skyld, tænker jeg. Trusler. Ja, men der er også en, der skriver her, der gik mere end et par timer, før jeg fik de første henvendelser, og det havde ikke noget med tøj at gøre. Og så er der en, der skriver, ja, så svarer hun jo på beskeden, det vil være okay, og så skriver han, perfekt, så kan hun lige nu sutte min pik godt og grundigt, inden hun afhenter hos dig. Okay, så hun har også modtaget flere opkald fra et skjult nummer. Ej. Hvordan har han fået hendes nummer? Fra en escort-annonce på nettet. Nej. Men Trendsales eller Facebook Marketplace er jo overhovedet Ja, ikke altså det er jo bare... det er jo slet ikke det samme. Og hun siger jo også, at hun ikke selv har kunne finde annoncen. Nu er jeg i gang med at skrive til Trendsales om de her grænseoverskridende beskeder, om de sådan er opmærksomme på det, og hvis de er, hvad de så gør ved det. Om de har nogle kommentarer? Ja, lige præcis. Jeg skal sige det her. Ja, det er okay. Ja. Skal jeg bare begynde? Ja. Okay. Kan du fortælle os, hvad du har oplevet på Trendsales? Ja, altså... Jeg sælger jo mit tøj ligesom så mange andre. Og ja, nogle gange så kommer der de der beskeder sådan... kan jeg få din Instagram med i købet og sådan noget. Der var også den her ene gang,
jeg tror det var en hættetrøje, jeg solgte. Og det var bare sådan et billede af den, der lå på jorden. Det var ikke fordi, at det var mig i undertøj eller noget. Men der er så den her mand, som ligesom skriver, jeg ser bare mega godt ud, og hvor gammel jeg er. Og jeg skriver bare tak, tror jeg. Så begynder han at følge mig, og jeg går ind på hans Instagram for ligesom at se, hvem er den her person. Og han har lige fået en baby. Og han har kæreste og det hele, og jeg synes, det er så mærkeligt. Men han bliver bare ved med at skrive til mig, og han vil gerne mødes med mig og det hele, og han spørger, om jeg ikke vil sende nogle billeder af mig selv, og det siger jeg nej til, men han sender så billeder af ham. Men jeg ender så med at tage screenshots af det hele og sende det videre til hende. Og så blokerer jeg ham både på Trendsales, anmelder ham og fjerner ham overalt. Men jeg tror aldrig, jeg fik svar fra hende, faktisk. Hej og velkommen til. Er du klar? Ja. Okay, så går du bare i gang. Hej, jeg hedder Sigeline, og jeg er 18 år. Ja. Kan du fortælle os, hvor lang tid du har været på Trendsales? Jeg har været på Trendsales siden 2020, så i 3 år. Har du oplevet noget grænseoverskridende inde på Trendsales, som du måske vil fortælle os om? Det var en gang, jeg havde sat en bikini til salg på Trendsales. Og jeg havde bare taget billeder af den, sådan helt almindelige billeder, hvor det hang på en bøjle, tror jeg. Og så var der en pige, der skrev til mig, at jeg kunne se, at det var en pige på profilen. Og spurgte mig, om ikke jeg ville sætte nogle billeder, hvor jeg havde den på. Så var jeg sådan, jo, det kan jeg bare. Og så sendte jeg billeder, hvor jeg havde den på, fordi hun ville godt se, hvordan den sådan sad. Og så da jeg sendte billederne, så fik jeg bare ikke noget svar. Og så gik jeg i panik og var sådan, shit. Og så ville jeg gå ind for sådan at blokere profilen og slette billederne. Så var profilen blevet lukket. Jeg troede, du var en pige. Ja, også hvis profilbilledet er en pige, så forstår man det. Jamen, det var sådan en lille pige. Sådan yngre end mig selv på det tidspunkt. Så man har gået sådan 13 på billedet, måske. Kan du præsentere dig selv? Altså, hvem er du, og hvad laver du? Jeg hedder Christoffer, og jeg er lektor på Sønderborg Statsskole. Jamen, jeg tænker jo umiddelbart, at det er mænd, som faktisk har et problem med kvinder, vil jeg mene. Altså, jeg vil tro, det er nogen, som har svært ved at indgå i forhold, eller overhovedet måske møde piger. Jeg tror ikke, at de forventer i virkeligheden, at de får et positivt svar tilbage. Jeg tror ikke, de har fantasier om det. Jeg tror mere, det er den der sådan indestængte frustration og vrede, måske over ikke at selv have en kæreste og ikke at have det der, som måske gør, at de sender den vrede tilbage på den måde og prøver at frustrere nogle kvinder på den måde. Det er noget, vi ser måske hos nogle særlige grupper af mænd, ikke? De her mænd, som er opdraget efter den gamle skole, det gamle maskulinitetsidealer, og som måske så er uheldige med udseendet eller noget andet, som så gør, at de kan slå til, og de kan ikke rigtig herske over nogle kvinder, og de er måske opdraget til det. Det er dem, jeg vil sige, det er dem, som måske havner i det der, vil jeg tro, den type mænd, at de har svært ved det i hvert fald.